Vi er samlet her i dag for at tage afsked med mit hår. Hvad skal jeg nemlig lægge 100 lag af det her? Det hårlok i mit hår. Det kommer også til at falde af, fordi det er ikke særlig sundt på håret, tror jeg. Jamen, jeg har nogensinde prøvet det før, så det bliver super spændende. Så skriv lige her med kommentarer for det, hvis du tror, mit hår det kommer til at falde af. Altså, jeg kan allerede se nu her, at mit hår begynder at falde lige så småt af. Og hvis du gerne vil støtte mig, så gå herned og subscribe til mig, hvis du ikke allerede har gjort det, men alligevel ser mine videoer. Der er mange af jer, der har spurgt derude, om jeg har en kæreste, og det har jeg altså ikke. Jeg kan godt forstå, at der er meget forvirring omkring det, fordi at Benja har fået en kæreste nu her. Toby også fået en kæreste nu her. Og det drøjer også eneste singler. I gutterne er faktisk mig også. Og det har jeg det helt fint med. Jeg nyder mit eget selskab, og altså, jeg er ikke ked af det overhovedet. Så jeg har det helt fantastisk med at være mig selv. Klokken er også ved at blive 12:30. Det betyder, at jeg skal til at have noget morgenmad. Fordi I kender det alle sammen. Livet som YouTuber, en døgnrytme, bliver bare helt f***et. Og det er noget skyr med noget mysli og noget chokoladestykkeri. Og det smager. Det betyder... Jeg fik et chok, mand. What are you doing? It's prank time, my friend. Lockdown part 2, det betyder simpelthen, at alle træningscentre er lukket ned. Så det er super nederen. Hvad fanden gør jeg så? Så det er fandme heldigt, at Mads Gottlieb simpelthen har brugt 15.000 kroner på træningsudstyr. 15.000. Jeg har givet 1.000 kroner af dem. Han har brugt 15.000 og sat alt træningsudstyret ned i hans kærestes kælder. Der var jeg faktisk nede at træne i går, og de sidste mange dage faktisk. Men jeg tog kameraet med ned i går og trænede ben med ham og nogle andre gutter. Så lad os se, hvordan træningen gik i Mads' løftekælder. Jeg ved ikke, om I kan huske det der på Snapchat, hvor man kunne bytte ansigter med sine venner, altså det der face swap der. Men det kan jeg i hvert fald godt, og nu skal jeg prøve at bytte ansigt med gutterne. Det glæder mig lidt til. 3, 2, 1. Hvor ser det underligt ud? Hvorfor ligner det også sådan lidt, at det godt kunne være en rigtig person, uden at være det? What the fuck, tror jeg. Ej, hvor det underligt. Vi kører videre til næste, og det er Mads, som har fået mit ansigt. Og det skal vi bare ikke ud i, kan jeg godt mærke på det hele. Mads, vi skal have børn sammen, fordi hold kæft, nogle nøjere end børn. Elias, fuck, hvor ser det ulækkert ud. Ej, hvor ser det klamt ud. Ej, hvor ser det klamt ud. Hvorfor ligner han sådan en gammel dame? Eller mig og ham, vi ligner en gammel dame sammen, tror jeg. Det er Benja, der får vi. Hvor ser den god ud? What? Jeg mener det er uden tvivl den bedste. What the f***? Altså det her, det ligner jo legit et menneske. Altså det ligner jo legit noget, der kunne eksistere. Også med skæg og sådan noget der. F***ing rocker, der sker ikke sindssygt, mand. Okay. Godt, Benja, vi to skal helt sikkert have børn sammen, fordi at vores barn, ikke også? Det er Toby. Det... Hvorfor ligner den her grin? Ej, hvor ser det smadret ud. Hvorfor ser det så mærkeligt ud? Mit ansigt bliver sådan helt sådan trykket sammen sådan... Jeg vil sige, den pæneste dreng med mit ansigt, det er nok Benja. Det er sgu nok Benja. Men Toby, hold kæft, han er grim mit ansigt med. What the fuck? Jeg har fået spørgsmålet, hvordan det er at bo ude, og jeg synes, det er rigtig godt at bo ude, specielt med Benjamin. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide Benjamin, faktisk. Altså, han... Var det godt nok? Perfekt, ikke? For det var seriøst en gang, så har jeg faktisk fået spørgsmålet, hvordan det er at bo ude. Nu har jeg jo boet ude i 8-9 måneder med Tobias og Benja. Det er super fedt. Jeg kunne ikke rigtig forestille mig at flytte hjem igen. Det lyder sygt det her, men jeg føler, man har fået et helt andet liv nu her, hvor man bor ude i forhold til, da man bor hjemme. Det var meget afhængig af, sådan, at man skulle være stille på nogle forskellige tidspunkter. Man kunne ikke gøre nogle bestemte ting, hvor man bor sammen med ens venner, som jeg gør. Så kan man gøre næsten, hvad fanden det passer sig, hvornår det passer sig. Altså, der kommer en helt anden frihed, og det er jeg f***ing vild med. Men der kommer så også meget med ansvar. Det vil sige, vi skal selv gøre rent herhjemme. Vi skal selv vaske tøj, købe ind til mad, lave mad, alt det her, som I kender. Og i starten tænkte jeg, ja, det er easy. Og det var også easy i starten. Nu synes jeg også, det begynder at være lidt kedeligt, sådan at vaske tøj og støvsuge og sådan noget der. Men det går stadig fint. Jeg nyder det. Jeg synes det er fedt at bo ude. Hvis du overvejer at flytte ud, så gør det. Tro mig, det er fucking grineren, og det er voldfedt. Så der er en, der har spurgt her, om jeg stadig laver cardistry. Og til jer, der ikke ved, hvad cardistry er, så er det der, hvor man blærer sig med kort, som jeg nu kan finde ud af. Jeg har faktisk optaget en video her i går, hvor jeg laver cardistry, så lad os rulle den video.
Der er et spørgsmål her. Hvordan er det at være en helt normal dreng til nu at blive en danskkendt YouTuber? Godt spørgsmål. En ting, jeg synes, der er meget sjovt, det er, dengang jeg startede med YouTube, dengang jeg havde omkring 500 til omkring 2.000 subscribers, der var der rigtig mange af mine venner, faktisk, der sådan sagde til mig, at det var fucking flot, det jeg havde gang i. Og, men det er så de samme personer, der den dag i dag skriver til mig sådan, tillykke med succesen, Jeppe, og jeg vidste bare, at du kunne klare det, og fuck, hvor det godt gået og sådan der. Dengang man sådan havde brug for støtten, der støttede de overhovedet ikke en, og så nu, når man ikke rigtig har brug for støtten, fordi nu har jeg ligesom succeset, så kommer de og siger, ah, jeg vidste bare, vælg altså venner med omhu derude. I finder hurtigt ud af, hvem der faktisk er fake, og hvem der er ægte. Men når det så er sagt, så er jeg super, super beæret over, at det her kan være mit arbejde. Så lige nu, der arbejder jeg. Og jeg har haft det her arbejde i 2,5 år nu på fuld tid. Tusind tak, fordi I ser med. Altså, jeg kan ikke beskrive, hvor meget det betyder for mig, at I gider bruge jeres tid på mig. Fordi at det gør, at min drøm endnu en dag kan blive til virkelighed, nemlig at have YouTube som et arbejde. Må vi se, hvad du spiser på din nye kostplan? Og ja, selvfølgelig må I det. I har allerede set min morgenmad, og nu tænker jeg, at vi skal lave noget frokost. Jamen altså, prøv lige at se her. Pasta, pesto med kylling, og vi har ikke flere skål tilbage, så jeg spiser bare straight out og gryde. Hvis du mangler en idé til en god frokost, det gør også. Kog noget pasta, kylling i tanden i, og noget pesto og salt og peber. Mm. Wanna test? Nej. Det ved du ikke, nej, helt sikkert. Blander et skud, kom nu! Ja! Til dem, der gerne vil vide det, så er jeg begyndt på bulk igen. Det vil sige, at jeg skal spise 3.000 kalorier om dagen. Og det har jeg endet imod, fordi jeg f***ing elsker mad. Jeg tænker at få spist det her færdigt her, og så går jeg ned og køber rigtig mange hårlak. Og så skal vi ødelægge mit hår. Mine damer og herrer, vi er simpelthen kommet til det. Jeg har været nede og købe 4 hårlak. Jeg håber, det er nok. Jeg tænker også, det er nok. Jeg tænker, der er 100 gange i 4 hårlak. Der er ikke så meget at sige. Lad os få det gjort. Lag nummer 1. Let's go. Jeg gør 100 gange det her. 10. Og så vil jeg også lige sin ting. Hvad hedder det? I alle de år, jeg har lavet YouTube, har jeg redigeret hver en video, der er på en kanal her. Men jeg har simpelthen besluttet mig for, at i nogle videoer, så vil jeg godt have en editor på. Og det var der faktisk i min sidste video. Og den her video, du ser lige nu her, er heller ikke redigeret af mig. Den er redigeret af en, der hedder Johannes, og han er pissehammerende dygtig. Så skriv det ned i kommentarfeltet, hvis du synes, det er fedt, at jeg har fået en genial editor på. I got you, homie. Vi kører videre. 20. Der begynder at stinke utrolig meget. Ej, det er klamt. Fui. Altså, jeg kan allerede se nu her, at mit hår begynder at falde lige så småt af, så... Jeg skal altid også gå ud over mit hår. Jeg har prøvet at putte 100 lag hårvoks i mit hår. Det var virkelig klart. Men det her tror jeg er lidt mere farligt. Jeg ved ikke hvorfor. Vi er halvvejs. Det er mørkt der i forhold til her. Stop. Vi tager lige masker på. 55, altså det er den 55. nu. Ja, præcis. Okay. Skal jeg prøve at lave hangkamp? Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, jeg mener, mit hår falder af. Hvad siger mor? Hvor tit er det der? Ja, min mor er frisør, hun bliver altså ikke særlig stolt, hun gør ikke. Ej, den her rocker er for sindssygt, den her. 70, 30, to go. Let's go. 70. Jeg er på lag 99 nu her. Vi mangler et lag. Men jeg tænker bare, at drengene får lov til at spraye mig med de der 4 hårlak nu. Så okay, lad os sige 5-10 sekunder. Må jeg bare give den gas, okay? Er klar? 2, 1, nu. Det var fandme en fed oplevelse, det der. Øj, altså hele lejligheden er næsten tåget, jeg mener. Nu har Jeppe gjort det der i 5 sekunder i munden med en deo, og nu har han også gjort det i hovedet. Men jeg synes lige, vi skal lige hurtigt se det der med deoen igen. Ej, her er det for hyggens skyld, og så er vi i hvert fald over 100. Damer og herrer, det her, det var simpelthen 100 lag hårlak. Jeg tænker lige, jeg venter 5 minutter, så det lige får lov til at tørre, og så får jeg simpelthen lov til at se mit hår, hvordan det sidder der. Altså, føj, mand. Altså, I skulle prøve at røre ved lige nu. Føj, mand. Åh, er det er blevet stift, mand. Alvorligt, mand. Det føles faktisk lidt frødende nok på en eller anden måde. Det føles satisfying, men det er også bare... Men det føles ikke som... Det føles weird. Ja. Det er mærkeligt, man. Det er lige før jeg stikker mig nok også sådan her. Helt seriøst, også. Jeg tror det bliver svært for det her ud, end det blev at få voksen ud, dengang jeg lavede 100 lag voks. Men jeg prøver at få det her ud nu. Ej, hvor er det klart. Altså, jeg føler ikke rigtigt, at det kommer ud, og den der lugt af hårlak kommer bare tilbage der. Jeg føler seriøst, at min mund smager af hårlak der. 3. gang jeg vasker mit hår. Okay, altså, jeg føler stadig, at jeg har noget i håret. Hvad? Vi tager sgu lige 5. gang, hvorfor ikke? Jeg fik det nogenlunde ud, tror jeg. Og jeg tænker ikke, at jeg putter voks mit hår i dag, fordi jeg tror, at min hår har været igennem rigeligt. Men i hvert fald, jeg skal tage her noget aftensmad nu her, og den stopper burgers på kostplanen. Det er simpelthen sådan her, mit aftensmad ser ud på min kostplan, så burger hver aften, ikke også? Der er nok nogle af jer, der tænker, hvor pizza'en er henne. Det var lidt droppet, fordi det blev lidt kedeligt til sidst. Men det her, det er simpelthen det sidste måltid, der står på min kostplan. 4 stykker grubbersmad med noget salt, kød og mayo. Så jeg vil lige spise det her hurtigt, og så vil jeg simpelthen hoppe til Odense med Toby. Vi skal min over til Oscar Elias og optage noget YouTube, så glæder til det. Og sidst men ikke mindst, lad mig dejlig. Vi ses. Hej.